Og hej. I dag vil jeg godt vise jer, hvordan man laver sms-tegninger. Det lyder svært i munden, men det er det ikke. Jeg har lavet en der. Jeg kan lave 2. Det kan jeg lave her. Det her, det er jo ikke svært. Det er ret tysket. Man kan godt lave det pænere. Men det kræver øvelse. Jeg kan godt lave det pænere. Se. Se her. Det er Mitsubishi Centicubes. Det er en centimeter jo, og det er det, jeg tegner her. Man kan jo sætte Centicubes på og på og på. Det her, det er et stort 8-tal. Der er simpelthen mange sms'er. Det her, det kan være et sms'er tegning 8-tal, ikke også? Så derfor er det her et sms'er tegning. Det var det.